Mit navn er Thomas Frank. Jeg er teolog og befinder mig nu i Rusland. Jeg rejser ud i verden for at finde de gamle vandveje, som viderebragte kulturer fra forskellige egne af verden. Og lige nu er jeg i Rusland, det vil sige inde i lastbil, hvor min båd har ligget på sin transport fra Nizhny Novgorod til Stara Ladoga. Fordi min næste tur, den går fra Stara Ladoga og så til det Kaspiske Hav i en oprindeligt bygget båd fra Rusland. I 2017 var jeg også afsted, der roede jeg i en lettere kulfiberbåd. Dengang så skal jeg ro i denne båd bag mig, og det glæder jeg mig rigtig til. Det er således, at Mos Gård i 2022 har en helt fantastisk udstilling, som også har lidt at gøre med de vandveje, som jeg følger. Og har du interesse i at blive inspireret til det, som kommer ved den kommende udstilling, så har du også mulighed for at følge med mig på min tur. Det er lørdag den 7. august 2021. Jeg er nu klar til at tage afsted. Bag mig kan man skimte floden Volkov ved siden af fæstningen her fra Stara Ladoga. Man kan også lige se min båd. Og fra selv samme sted, hvor man i vikingetiden lagde skibene til og lagde fra kaj, begiver jeg mig nu afsted på vej mod i første omgang en lille by, der hedder Tikhvin, og derfra videre af små floder til Volga og videre længere mod syd. Så om lidt, lige om et lille øjeblik, så lægger jeg båden i vandet og tager de første overtag og ror afsted på min tur.